Nå. Ja, der er nogle økonomiske mål. Det første det er økonomisk vækst. Så er der lav arbejdsløshed, lav inflation. Det har noget at gøre med, hvor meget varerne de koster. Så er der betalingsbalance ligevægt. Så er der en bæredygtig økonomi. Og så er der balance på statsbudgettet. Yes. Okay, i Danmark der er betalingsbalancen okay. Fordi at vi bruger flere penge på... eller vi tjener flere penge på eksport, end vi bruger penge på import. Men eksporten den er godt nok mere faldende, end importen er. Så det er ikke så godt. Ja, og... ja, den registrerede ledighed, der er 6% af befolkningen, der ikke arbejder. Så det er ikke sådan et højt tal. Så det, ja, det er ikke så galt. Og så... Forbrugerprisindekset, det er også steget med 0,9%, og det har noget med inflationen at gøre. Og den offentlige saldo, den er i minus 16.944 millioner kroner. Så det er rigtig mange penge, der er i minus. Og den er faldet med 7% sidste gang. Ja, så statsbudgettet er ikke så godt. Ja. Vi har et underskud på 4% af vores bruttonationale produkt. Og vores gæld, den ligger på, den er lagt på minus 44.442, og den er bare steget. Men det er gælden der. Er det ikke den? Er det her? Ja, det er gælden. Den nederste der. Vi laver lige om hernede, og har vi gælden. Den har ligget på 677.175, og den er bare steget hele tiden til det her. I millioner kroner. Ja. Tak for det, tak. Okay, hvis vi var staten, så ville vi låne penge fra de andre lande, fordi vores bruttonationale produkt ligger kun på 45. Vi har lånt det, der svarer til 45% på vores bruttonationale produkt, og hvis vi låner over 60, så er det først der, det er dårligt. Hvis den offentlige sektor så låner penge, så har de penge nok til at kunne give skattelettelser til husholdningen, og det vil give folk mulighed for at kunne bruge mere på private ting, og det vil give virksomhederne mere vækst, og de vil kunne ansætte flere, og det vil i sidste ende give den offentlige sektor en fordel, fordi så skal de ikke bruge penge på dem, der ikke har arbejde. Og så kan virksomheder måske også bruge flere penge på import og eksport. Ja. Spil. Nothing's fine at all.